Velkommen til legrej.dk. Hej og velkommen til legrej. Prøv lige at se, hvad jeg sidder med her. En rigtig herlig sag af en håndsav. Det er silky, som jeg har fået lov til at forhandle. Og jeg har fået fingre i Silky Big Boy. Og den er stor. Det er ikke den største, men den er stor. Jeg kunne tænke mig at prøve den, så jeg tager et stykke bøgetræ her. Jeg har ikke prøvet den før, den sav her, så jeg er ret spændt på at se, hvad den kan. Og det er en tohåndssav, så nu prøver jeg lige at se, om jeg kan finde ud af at tage noget med den her. Lad os prøve at se ad. Jeg tror ikke, så er det hårdt. Ny i pælet bøgetræ, der tæller ikke. Men den tager altså noget spum, det gør den altså. Det kan godt gå hen og blive en rigtig god favorit at have med i stedet for en motorsav. Så bør jeg ikke skal finde hjelm og benzindunk og alt muligt andet frem, og den kan jeg klappe sammen og have en rygsæk. Og så altså lige prøve at se det nyfældet bøgetræ. Det er altså noget, der er hårdt. Jeg tror, hvis jeg skulle demonstrere, hvor hurtigt den kunne save og skulle blære mig med det, så har jeg nok valgt noget piletræ. Det har jeg ikke. Jeg har kun det her bøgetræ her. Men den er godt godkendt. Den kan du få hos legrej.dk. Så tak fordi du kiggede med.